Hvor han har lært sig at tage huset. De nye ankommer kan fortælle, at det er kategori 1, og det, der har foregået lige nu, det er at ende og fortælle dommeren, hvem han er, hvad han hedder, hvor han kommer fra, hvad hans hund hedder. Han fortæller også dommeren, hvilket spring han vælger. Det er sådan en etterprøve, der skal man vælge et ud af de 3 spring. Der er længdespring, klatrevæg og flugtspring. Han fortæller også dommeren, når han kalder sin hund på tur, om han bruger hans stemme, eller han bruger sin fløjte. Det her det er sådan en lille håndgørende-tradition, hvor man går op og bliver præsenteret for publikum, og her, også her er det til at være der. Hvor på vejen snart. Og så er fjeld op, og der kommer han til Norge. Det første, I skal se herinde, det er fremmedsendelse. Den perfekte fremmedsendelse foregår imellem de 2 midterste vejarbejde, højkantskilte. Og så når hun har krydset den linje, så må hun gøre en kant omkring. Flot. Ja, bra. Ja, bra. You start. Yes, perfect. Så er det fri på fod. Lige her i den her øvelse, der bruger dommeren kroner til at fortælle hundeføreren, hvornår han skal gøre holdt, og hvornår han skal sætte gang igen. Når han botter flere end en gang, så betyder det øvelse slut. Inte färdigt ändå. Det var ju tur att vi var luta för vinet i alla fall då man hade legat lugnt och snällt i en komposthage. Det næste, I skal se, det er fodernægtelse. Han får at vide, hvor han skal placere hunden og forlade den. Og så sidder der en inde i bilen og kaster pølser ud. Det er selvfølgelig, hvis man vil have point i den øvelse, så skal hunden ikke spise først. Jeg kan se, det er ikke kun danske hunde, der elsker pølser. Ja, fornøjet. God pølser. Han har snakket til eieren. Næste øvelse er fortøvelsen. Det er sådan, at i monitoring, der
varierer akkordgenstanden fra gang til gang. Så det handler om i sin træning, at man er meget fantasifuld. Så hvis man lige står og tænker, at jeg skal have købt noget spændende med hund på apoteket, så kan man jo f.eks. gå over til vores sponsor herovre, Maxizoo. De har en masse gode akkordemner. Min del går nogle år ned i låg og tanken. Ja, bra. Jeg venter han ikke på før han kastet. Ja. Fikk han trekk for det? Vanligvis ja, men Kanskje han fikk en freebie han også? han sikkert Ja, det var du kanskje får freebie en der, da. til Så skal han lave det, der hedder positionsskift. å slå på fingeren. Der efterlader han hunden lige om lidt i tegn på dommeren i dækstilling. Så skal han gå ud og sætte sig i stolen. Så vil I lægge mærke til, at lige her derude står og viser ham nogle skilte. Og på de her skilte, der kan han se den position, hans hund efterfølgende skal ind til. Det var prøver, så er det fungerer. Bra. Har han 2 kommandoer på sitt der? Ja, nei, han mistet en stilling. I en etter efterlades hunden i dæk. minus Så går 3. hundføreren i skjul. Og så sker der en eller anden Og hvor mye var minus på matvegginga? forsøger at aflede. 5. Hvis I kigger derovre, hvor der står cyklist ind, så vil I se lige om lidt, så dukker Krispers yndlingsbamse op. Bra. Hunden den skal ligge i 1 minut. Okay, jeg prøver at få en brofællesskab, hvor man sagde, Flott. Bra. Nydelig. Nå skal vi ha på. Jeg blir så stolt. Ja, det går så bra. kom ut i det gamla via Bergensklart. Og venter på belønninga her. Ja, ja. Gi meg hare. Så kan man så se, at her der har hundeføreren, han har valgt at bruge flugtspring. Der skal hunden springe over på den ene side, vælte, og på sin egen springe tilbage. Jeg vil ha gått så mye som på stendet, eller ved siden av Nil, eller? Den står over grillen. Nei.
Da var det veldig... Det er det dobbelt... Ja. Det var litt klart, og så tjuvstartet Det er sådan nu til kategori 1, 2 Ellers så det veldig ok ut. Jeg synes det her går veldig bra. og så Når han får godkjent, så... Så lenge skydd går bra nå, han er i bak. det første, I kommer til at se, det er flugt, går det bedre. hvor figuranten fik det ud af, og når hunden den er efter fred, så side. Begynner å bli varmt her. Og der må være Lars. Hvor mye poeng på det? 3. Ja, da er han under 189 da. Ja, litt avhengig hvis du må ta det som sekund ut av bit, eller en rask forandring av bit. Nu er vi så gået videre til næste øvelse, som er forsvar og hundefører. Det er sådan, at det bliver kaldt frem af en ene figurant. På et tidspunkt så var der en anden figurant henvendt sig til ham, og kom ned og giver ham et håndtryk. Og så derefter så kommer der et overfald på hundeføreren. Og figuranten går op og klapper med begge hænder på hans skulder. Og så må hun, så skal hun gøre noget ved det. Då gör vi det allihopa. Jag pratade waylandsiska. Kan huske den første figuranten. Han er ofte der, så veldig ofte så gjør det sånn at den som gjemmer seg, den som gjør det. Som regel det første. Det går bra. Så på dommerens skal hun søge og indtage figuranten. Og så får hun så signal til at hun Næste øvelse, I skal se, det er den, der hedder frontal med baton. Der er igen på dommerens signal, og han sætter hunden ud og bliver baton. Og på dommerens signal skal han kalde den tur igen. Bra. Dairy box. Gratulerer. Nu der dommeren har lige undergivet sine så efter en det skal ikke så hun får så reddet banen, og når han får reddet banen, er det til, at han bare sat restaurant og så.